Denne video er designet til at vejlede både professionelle installatører samt gør det selvmanden i montering af EcoStones hegn. Disse instruktioner beskriver alle detaljer for at sikre det bedst mulige færdige resultat. Denne video bør følges i forening med den skriftlige monteringsvejledning, som findes på EcoStones hjemmeside. De skriftlige vejledninger indeholder flere detaljer, såsom størrelser på skruer, samt specifikationer, illustrationer og andre vigtige forhold. Et færdigt kvalitetshegn er resultatet af en kvalitetsmontering. Opsætningen skal være i overensstemmelse med terrænet. Stolperne skal placeres med korrekt afstand samt fastgøres grundigt. Følg EcoStones monteringsvejledninger nøje, og dit færdige hegn vil blive både konstruktionsmæssigt korrekt samt en smuk tilføjelse til dit projekt eller din grund. Før du påbegynder monteringen, bør du tjekke, at alle lokale forholdsregler for opsætningen af hegn tages i betragtning. Blandt andet placering af nedgravede elkabler samt at kontrollere ejendomsgæld. Sørg for at have sikret dig adgang til lokalisering af alle forsyningsledninger, lokalplaner, tilladelser samt eventuelle lovgivninger. Den komplette sammensætning af hegnet er allerede fastlagt forud for bestillingen. Deriblandt hver strækning af hegn, hjørnestolper, endestolper samt placering af låger. Skal stolperne opsættes på plan grund, påsættes støttebeslag på stolperne, således at panelets nederste kant er 187 cm fra stolpens top. Det letter monteringen at påsætte beslag på stolperne, inden de sættes op, ved hjælp af en måleskabelon på 187 cm. Vær opmærksom på, at det er nemmere at flytte et beslag under selve opsætningen, frem for først at montere beslagene, når stolperne står i jorden. Er en lasermåler til rådighed, er denne det perfekte værktøj til at bestemme terrænets stigning og fald. For montering på plant terræn, begynd da ved en hjørne- eller endestolpe. Er der en stigning i terrænet, er det nemmest at starte på toppen, og derfor arbejde sig ned ad hældningen. Grav alle stolpehuller 76 cm dybe samt 30,5 cm i diameter. Hullerne skal fra midte til midte placeres 181,5 cm fra hinanden. Et hegn vil sjældent passe præcist med et antal hele paneler. Det vil derfor sandsynligvis blive nødvendigt at skære en eller flere paneler til. Afhængigt af, hvad der foretrækkes, kan de sidste 2-3 paneler gøres mindre i bredden, eller første og sidste panel kan skæres ens til, således at et panel ikke fremstår meget smalt sammenlignet med resten. Grav de resterende huller. Træk en snor langs ydersiden af stolperne for at sikre en lige linje af huller. Hvis hegnet skal dreje eller buge, brydes den lige linje. Der skal fortsat være 181 cm mellem stolperne eller mindre, hvis et panel er skåret til.